Der er en hel gruppe her, som jeg prøver at følge. Netop ligesom så mange andre. Gjort hvad de kan. Og komme op og sofaen. Du gør det. Super. Men hvorfor bliver du ved med at komme? Jamen, det er jo fordi, det er så sjovt at løbe med andre. Hvis man skal løbe selv, så sker det måske i 2 til 3 måneder ad gangen. Så kommer der ikke mere. Men her, der kan man jo... Jamen, der er jo gode mennesker. Og så, er det jo, så kan man løbe lidt hurtigere, hvis der er nogen, der sådan lige er i knæhæserne af en. Så får man givet lidt mere af sig selv. Der er lidt mere sjæl over det. Må jeg godt finde dig, mens du er i gang? Ja, så pyt. Hvor lang tid har du været medlem af gruppen, Tina? Siden november 19. Okay. Ja, Og møder du hver mandag, når du er hjemme? tæt på. Tæt på. Så tit som jeg kan. Så ja, det er sådan ret meget en staple, vil jeg sige. Det er noget, man gør, hvis man kan. Hvis man er i området. Men hvorfor bliver du ved? Er det... Det er god træning, det er gode mennesker, godt sammenhold.